og velkommen til endnu et afsnit af Laura og C-holdet. I dag der skal vi snakke om en bog, som hedder Indled, der er skrevet af Janne Teller, og med i studiet har jeg Freja Birkensen, Selina Heldal, Malte Kandegaard og Sylvester Pouls. Selina, du kan jo snakke om, hvad bogen lige hurtigt handler om, så vi fandt lige får et indblik i, hvad den handler om. Bogen Indled handler om en klasse, der kommer tilbage efter en lang sommerferie. Og første skoledag er der et af deres klassekammerater ved navn Per Anton, der ikke gider at gå i skole mere. Da han har fundet ud, at eller han mener, der er intet, der betyder noget. Eleverne bliver påvirket af det, han siger til dem, og de begynder at lave en dynge af betydning, som får bevis overfor Per Anton, at der er noget, der betyder noget. Ja, Per Anton, han efterlader jo en åben dør, når han går ud af klassen, værelset får vi at vide. Hvad kan det menes med det, Malte? At når man ligesom lærer noget dør stå åben, så kan det tit betyde, at det er sådan, at det ikke er symbol for en mulighed, som hvis man, at det ligesom bliver, han åbner en mulighed for alle de andre til at følge med ham. Ja, han siger jo, at han ikke gider at gå i skole længere, fordi der er intet, der betyder noget. Ja. Og det bliver ligesom påvirket af ham. Hvad er der i den dynge af betydning? Og hvad sker der med dyngen? Altså, hvad er der voldsomme ting i dyngen? Altså, der er jo simpelthen en afskåret pegefinger og et hugget hoved af en hund. Der er også et barn i en kiste. Ja. Og en møder. Ja. Kan vi, ja. Nogle ting, der er lidt mindre voldsomme, er en fodbold, en fiskestang, en dagbog. Og sandaler. Ja, det er meget forskellige ting. Forskellige ting, folk har putt ind til den dynge. Men det bliver også meget voldsomt og sådan, også et hamster. Længere hen. Ja. Det bliver jo fra, ligesom fra hamsteret af, så bliver det mere sådan en krig. Ja, om sådan at få hævn. Ja, og ikke mere betydning. Og det ender jo med, at den dynge, den bliver meget populær. Det ender med, at den kommer ud til hele verden næsten. Ja, og bliver berømt. Mm. Og så ender det med, at de kan sælge den. Til $3.5 millioner. Ja, ja. Dyngen, den bliver jo solgt væk til nogen, men den ender jo så slet ikke med at blive solgt. Nej. Fordi den ender med at blive brændt af. Fordi de fortryder, at de havde det. Ja. Og fordi at Per Anton... Fordi Per Anton skal brænde sig. Ja, og Per Anton, han ender med jo at komme hen til dem i sidste bogen og sige, at hvis det overhovedet betød noget, hvorfor har de så solgt det væk? Ja, og det var lige sådan en dag før, det sådan, at handlen gik igennem, tror jeg. Mm. Så. Den skulle lige så blive hentet, den der dynge der. Men, ja. Hvad lærer børnene igennem hele historien? Om betydning. De lærer betydning af noget, som kan være en ting, men hvis det er, du sælger det, så ligesom tager at betydning er noget, som kun er for en selv, og det ikke er noget, der ligger i ting, fordi det er de solgte på dyngen, ikke? Så sådan, og så forsvandt alt deres betydning, som den var der før. Det er sådan noget, man kan selv overbevise en om, hvad betydningen er. Ja, præcis. Altså sådan, det er en selv, der bestemmer, om det betyder noget for en. Og det kan andre ikke vurdere på. Nej. Og de lærer jo også, når de kommer op i den der 7. klasse, så er det også der, hvor man bliver mere moden at lære om forskellige ting. Ja. Om forskellige ting. At lære er alt ikke ligegyldigt, og alt betyder noget. Ja. Og der, hvor de får at vide, hvor de bliver meget påvirket af det hele, det er jo, når Anton han sidder oppe i et blommetræ og kaster blommer efter dem, og kaster sætninger efter dem, kan man jo godt sige. Jo. Hvad har blomme udfordringer? Har blommetræet eller frugttræet en betydning? Det er symbolik i, at der falder frugter ned i hovedet på folk, og Kjær Anton kaster også spørgsmål og udfordringer ned i hovedet på folk. Og det kan også symbolisere, at livet er kort. Bogen, det er jo en filosofisk bog, så der indgår også noget filosofisk i den. Hvad kan det for eksempel være, Malte?
Altså, Pjernsen, han laver en teori fra starten af med, at ingenting betyder noget, og derfor vil han ikke gøre noget. Fordi han bliver med at samle sig selv med sådan alting i hele universet, det med, at planeter går rundt og er muligt vildt voldsomt noget. Nå, men altså, det der så sker i bogen, det er, at de alle andre, udover Pjernsen, altså, som så ikke er Pjernsen, gerne vil have, at der ligesom er noget, der betyder noget, hvilket så får dem til at samle sig om at lave en dynge af betydning. Og det ender så med, at de faktisk kommer frem til, at der ikke rigtig er noget, der betyder noget alligevel. Der er også, han siger jo også det der, når du bliver født, skal du snart dø. Som Celine også sagde lige før, at det det der med, at det er ligesom en runddans, at det hele livet, det bare kører jo. Man bliver født for at dø. Ja, man ved ligesom, hvad der sker, og alle ved de grundoversager til, hvad der sker i ens liv. Det kan godt være, at der skal forskellige ting, men man ved alle sammen godt, at man bliver født, og man skal dø. Og man har en barndom, og man har et voksenliv og sådan. Så det, man ved ligesom, hvad der skal ske i hele sit liv. Bogen, den foregår jo over noget tid. For eksempel, den starter ved sommer, og så slutter den igen ved sommer. Så man følger ligesom med dem i et helt år. Hvad kan det betyde? Eller hvorfor tror I, den er sådan en bog? Altså, jeg tror, det er fordi, at altså, sådan sommeren, der starter det meget sådan stille og roligt ud med, at det ikke er sådan, så slemt med den der dynge, det der. Det var også små ting, de skal overvære. Og så begynder det ligesom sådan hen mod efteråret og vinteren at blive sådan lidt mere dyster. For eksempel alt det der med mød, og man får skåret finger i alt det der. Det bliver meget sådan mørkt. Ja. Og så er sådan til foråret igen, der føles det lidt ligesom, sådan, som om de har vundet igen-agtigt, hvis man kan sige det. Ja, fordi de fortæller jo selv, at de nu føler, at de har vundet nu, at de har gjort det af med Pierre Anton eller sådan, og døgnen er væk. Man kan jo sige, at foråret, det er ligesom det forår, det er sådan et nytår-agtigt. Ja, ja. Og det er ny tid. Det er en ny start. Ja, præcis. Og nu er døgnen væk, og nu er Pierre Anton væk, så alle deres problemer er ligesom væk nu. Ja. Pierre Anton væk. Ja, han er bare død. Ja. Altså, det startede ligesom der, hvor de slap, kan man huske. Ja, det var også tid til dit skoleår. Alle de der børn, der de kommer jo nu i 8. af. Og ja, man følger med i deres udvikling igennem bogen. Hvordan bliver de udviklet, de forskellige børn? Altså, de er sådan, de får en måde at give lov til at kende deres betydning, og hvad der egentlig rigtig betyder noget. De kommer nok til at kende hinanden bedre selv, og kende hinanden, så de kender hinandens grænser og sådan. Ja. Der er også gradbøjninger i bogen. Hvad kan det gøre? Hvad gør det for historien, gradbøjningerne? Altså, gradbøjningerne, det er på en måde Agnes' måde at sige til sig selv, at der er noget, der betyder noget, fordi hvis hun kan gradbøje det, så er der en forskel, og hvis der er en forskel, så er der er noget, og noget, der ikke er noget. Det er rigtigt. Pierre Anton, kan man jo godt sige, det er ham, der er det største problem i hele bogen. Ja, det er ham, det hele handler om, faktisk. Hvilket syn har han på selveste livet? Han synes, det er meget sådan ligegyldigt. Han er lidt ligeglad med alt. Ja, så er han lidt trist og dystert. Ja. Men der må jo også være et eller andet, der holder ham tilbage, fordi hvis han synes, alt betød intet, så han jo bare begik selvmord. Eller sådan noget, altså. Men der er jo et eller andet, der holder ham tilbage, og der er noget, der betyder noget for ham, siden han ikke er begået selvmord. Jeg tror bare, han indrømmer det. Ja. Jeg føler, at det er den, som er sådan tilbage, for det sådan, han vil gerne overtale de andre til at tro på det samme, som han gør. Ja. Sådan få flere med på vognen. Og få mere magt på en eller anden måde. Okay, Agnes, hun er jo ligesom hovedpersonen, kan man jo godt sige. Eller det er hende, der fortæller den. Hvilken fortæller er hun? Det er en første persons jeg-fortæller. Ja. Hvad gør hun ligesom, sådan, der er anderledes, man kan fornemme? Altså, man kan se alt fra hendes perspektiv og synsvinkler, ind i hendes tanker, og hvad hun tænker om folk. Hvad tænker Agnes sådan om folk? Jeg føler lidt, at hun tænker, at hun bare gerne vil være en del af flokken, så hun tør ikke at sige noget imod. Ja, hun tør ikke sige sin mening. Her til sidst, så skal vi bare afslutte den og sige, hvad vi mener om den. Og jeg har jo 9. klasse med i studiet, og hvis I skulle læse bogen, som I har gjort, synes I så, den passer til jeres aldersgrænse, eller synes I, man skal være ældre eller yngre for at læse den?
altså for at forstå den fuldt ud, så synes jeg ikke, man skal være 9. klasse, så synes jeg, man skal være ældre. Fordi at det er ikke alle, der forstår det der filosofiske på. Altså det gør jeg i hvert fald ikke. Nej, så skal man i hvert fald have en snak om det, for at forstå det. Ja. Jeg er enig med Freja. Jeg tror, det filosofiske sprog vil være svært, uanset om man er ungdom eller voksen, men at man skal finde det. Det er måske lidt bedre, hvis man er lidt ældre. Ja, men det er også, når man er ældre, så for har man måske, når man bliver ældre, så har man nok måske lært at miste noget mere, altså mistet flere ting, så der kan man nok bedre relatere til det. Som ungdom, så sætter man måske, eller som ung, så sætter man måske lidt mere spørgsmål ved tingene. Ja. Man bliver lidt sådan, bogen kan få en til at tænke lidt over sådan, Nå, men ellers tak, fordi I vil være med i mit studie, og jeg håber, at jeg kommer til at høre fra jer igen i en anden boganmeldelse om en anden bog. Tak, fordi I hørte med.